Som vi alle ved, er vores kære veninde for nylig gået bort. Det er dronning Elisabeth. Ja. Det var tragisk, men helt naturligt. Og slet ikke spor mistænkeligt. Det var hendes tid, og det har absolut intet at gøre med, at hun ikke ville abdicere tronen. Dog har vi besluttet, at det er på tide for os at trække os tilbage og overleve. Eller vi mener overlevere tronen til vores kære søn. Det er noget, vi helt selv har valgt, og vi er på ingen måde blevet presset til det. Vi abdicerer, så vi kan overleve, eller... Så vi kan leve vores sidste år fredeligt. Det har været en svær beslutning, men vi kan mærke, at det er det rigtige at gøre. Gud bevarer Danmark. Jeg er glad for, at du tog en rigtig beslutning, mor.